Hvorfor er der så stort fedt, når det er bombsejtet selvfølgelig? Ja, der er så også en plante lyd. Bum. Nej! What? Vi spiller DDoS 2. Ja. Ja. Jeg går A-site. Det er, vi starter i CT spawn. Nå. Jeg tror, det er rigtig lortet, men jeg tror, det er meget sådan... Jeg tror, det er meget lige til. Det er lige mig. Jamen, jeg går A, så. Ej, hvor er det da blokket. Åh, nej. Tak. Jeg skubber dig lige i... Det gør jeg ikke. Så er der en, jeg skal skubbe mig i. Det er rent. Nej. Hvem skal prøve at ramme hullet derfra? Hvem skyder jeg? Shoot! Du er en gang med hit. Nå, sådan der. Ej, det var klart. Og så, og Bimse, det er ikke billigt, at du skal ikke ramme en anden før. Nej. Men du... Det gælder om at skyde sakke. Specielt ikke, når han er blå. Skal bare trække rigtig hårdt tilbage, så er vi der. Hvad farver er sakke? Jeg er blå. Har man lige tændt på skål? Hov, hov. Hvad? Hallo? Du vækker bare ind i mig til at starte, men det er der ingen grund til. Der er simpelthen... Jo, der er masser af grund til det. Det er der ingen grund til igen, Bimbo. Oh. Jeg kan virkelig godt lide den der lyd, når den rammer kanten. Midtdoors er det der simpelthen. Ja. Det er ikke over, det er det derovre. Vi rusher bare... Vi rusher midten. Hvorfor er der påskæg over det hele? Jamen det er ikke sagt, det bliver du nødt til at fikse det der. Jamen jeg tager det af på et tidspunkt. Det er sådan lidt spændende, hvornår jeg gør det. Men på et eller andet tidspunkt... Nej, det er ikke spændende. Det er faktisk meget uspændende. Det er et ord. Uspændende. Ja, simpelthen. Skal du have et lift? Det skulle du ikke. Jeg kan... Oj. Jeet. Jeg kan ikke se hullet, men ja, det virkede. Jeg skal lige have et ordentligt spæk af det her map her. Xbox? Hvad hedder den? Hedder det Spot Xbox? Den kasse der? Ude i midten? Ja. Ja, ja. Og nu kan man, hvis man nu skyder rigtig hårdt, så kan man... Det ser faktisk fedt ud, der map jo. Det er faktisk godt lavet. What? Ja, V. Jeg trykker, jeg så kan I flyve rundt. Ah, man skal jo okay. Vi får værsning og spækker hele tiden. Ja. Det er ikke, der er ikke meget galt. Okay, hex. Nå, vi skal bare derind. Hvis man bare skyder det, så flyver den bare. Hvordan kommer jeg tilbage? Altså, hvis du trykker R, så kommer du helt, tilbage. Og hvis du trykker F, så kommer du et slag tilbage. Nej, jeg skulle så meget have givet mere gas der. Det er bare ud af det der fly mode. Nå, så skal bare trykke V igen. Bare V igen. Nej, giv mig en. Jeg tror, jeg kommer til at smide mit klassement i det her game eller noget. Og lige når han siger, at I skulle vinde det her. Åh, ind på B-side med mig. Tre inden. Der er spændt lidt tyre til den, jeg kan lide. Hey, det virkede. Så. Oi. Det er den vigtigste vinkel nogensinde, Nuffy. Jeg blokker. Du, pis. Åh. Oh. Ej, Bimse. Så skal du se den her. Bum, bum. Og så ligger man lige der. Og så skubber du Isco væk. Der bliver jeg ikke skubbet her, for nu for jeg er en clean spiller. Jeg tror, det er midmap, det her. Eller sådan... Bedøvelses map? Halv midmap. Halv midmap? Det lyder specielt. Det vil jeg også sige. Altså, DD2 har altid været midmap, så I kan holde jer væk, gav. Ej, okay, nu. Hvorfor er der så stort fedt, når det er bombsejtet, selvfølgelig? Ja, der er så sådan en plante lyd. Bum. Nej! What? Hvad? Jeg hilder mit camber. Årh, oh, jeg troede virkelig... Jeg skød, og så blev jeg bare blastet væk. Hvor er I lige nu? Den er sprang i luften, den bombe der. Ja, det kan jeg da næsten se på det hele. Hvordan kommer man så i? Bare skyde i. Jeg kan stadig godt komme ned igennem. Jeg træder ud fra mappen. Når du stopper med at tage, så bliver du tæbet tilbage. Var det den første røg i, eller hvad? Ja, jeg var i. Så skulle jeg have været lidt hurtigere der. Og så sprang i luften af det efter. Wow. Hold. Hvordan siger en plante? Det tænkte jeg også. Wow. Fuck, jeg brugte alt for mange. Plantelyd. Ej, hvor er det sygt. Det var super dårligt. Åh, der bliver saltet. Tunnels op og bi. Og så skal vi ned og lower. Jeg kan lide det. Ja. Hej, Connor. Hej. Skal man bare lige op der og køre på kanten eller noget? Nej. Ah, man. Ikke den vinkel, jeg sigtede efter. I. Det var... Jeg tror, jeg lavede den samme som dig, Saki. En jitter.
Nej, med vinklen. Åh. Vi skulle have han ikke i hul endnu, så det er fint. Han taber lige det terræn, så når vi ham. Det er en god angel, det der. Ja, Kønne, jeg synes, du klarer lidt for godt lige nu. Jamen, jeg er lige numsen på dig, det er hyggeligt. Nej, okay. Ja. Jo. Kønne. Hvad er sin smag, Kønne? Ja. Den var lidt for nemt, den her var den, ikke? Åh, nej. Hul din vand. Så må vi se på de andre. Nu kan fælde den, Kønne-fælde. Jeg lægger op. Bimse røg helt derned. Jeg så ikke, at man nej. Skulle derop. Jeg tror, man skulle herned. Jeg ligger super dårligt, men... Nej! Det er selvfølgelig, at den ikke lige gider at ramme der. Jeg tror ikke, den er for nem, Isko. Okay, det er lige bare ret godt. Ja. Jo, den er på... Det her, det er mit andet nej. Skud fra spawn. Den går i. Fuck. Ned til Bimse. Der er også et hul dernede. Ja. Okay, og jeg tror faktisk ikke engang, det er bedre at betale nej, sig på. Nej, nej. Det er lige før, at børskuden opdager igen. Jeg tror, det er nemmere, men nu gør bare sådan her. Nej. Ja, jeg gør det samme, bror. Der er altså en pusag. Pusag. Det virkede også, kan man sige. Ja. Ej, så smider min pusag. Kønne smider bare. Han har et dårligt hul hver eneste game, og det er det her. Nej. Og det fortsætter. Og så en kærlighedskanin her, du har vendt dig i quip. Ja, det er rigtig hyggeligt. Der er min pusag. Nej. Hej hej, Kønne. Hej hej. Så. Hvordan? Stadig over Bimse, det er... Vent lige. Nej, okay, det kan man ikke. Hvad er det der? 8, hvor er det henne? Bam! Okay, hvor snavset væk? Nå, man skal der noget. Nej, jeg skød for hårdt. Too much power, too much sauce. Ja, tak. Nej, Isko. Genialt, det der. Hvordan kom du derhen så hurtigt? Jeg tyrede mig ind i bagvæggen, så hårdt jeg kunne, så røg jeg derude. Nej, det blev Isko sko. Tak for den, lige boostet mig. Det var så mig igen. Det var så lidt Isko, jeg tager den gerne med min kamp. Ej, det var nederen altså, så carry ham lige til sejr. Ej, vel? Ja, men jeg kom til at skyde ham i. Pua. Ej, det er okay. Nu ser det lidt tablet ud, som det skal, synes jeg, nogenlunde. Det begynder at forme sig. Det. Forne bliver skidtet fra bogen, ikke? Jeg tog en IQ lige før, eller IQ eller det hedder, og nu kommer jeg tilbage. Nu har du masser af monitors. Du skal ikke tage på Isko igen. Nej. Jeg hørte godt, hvad du sagde før om ham. Ja, hvor skal man hen? Der. Det er this way. Åh, det går. I know the way. Hvor skal vi? Når vi skal helt over. Oj, går du efter den der toer dernede i stedet? Jeg gik ikke efter den, men det var kræt ind tæt på, jeg Jamen, det er fordi, jeg prøver at flashe over kort. Åh, jeg er gået til det helt forkerte hul! Hvorfor stod du op i kort? Jeg troede, det var den kort, vi... Ej, det... Går lige igen, gæld. Arh, du havde også set det. Jeg smider også point der. Sagi, jeg troede, det var den op i kort. Jeg troede, det var den... Godt. Kønne, jeg har dig. Godt. Bare tag toeren dernede, hvis det er. Okay, nu kan jeg gøre det. Du. Okay. Jeg gik efter 10'erne, indtil jeg fandt ud af, at det ikke var den. Hvad er du gået efter 10'erne nu? Er der nu? Jamen... Det var da meget federe at lave sådan en flash fra... Oj. Hvad kom du over der? Skal du banke ind i den der? Nej, skal man bruge den der? Nå. Det er sådan lidt scam. Scam, synes jeg. Det er Bimse speciale. Kønne smut. Nej, ikke ved jeg. Eat. Hvordan gør man det? Jeg håber, I skulle fejle det rigtig meget, fordi det her er brug for. Jeg kan ikke engang komme derhen. Altså, skal man hoppe over bolden eller over væggen? Du skal ind i bolden. Ind i bolden for at hoppe over. Du kan skyde den sådan semi-hårdt ind i bolden, og så sådan der. Ja, men sådan der. Men, Beduna er selvfølgelig fra den vinkel, der giver mening. Jeg synes, den der vinkel giver mening. Nå, på den måde, okay. Du bouncer den samme vej, som du ryger ind i den. Ja, det... Bare tyr den ind i, så skal du nok ryge den ned. Ja, det... Jamen, det er det nu, ja. Jamen... Jeg tror ikke, du ramte den. Jamen... Sådan! Det er alternativt, men det er... Jeg flasher lige over til lang A. Super. Og jeg tyrede ikke engang. Jeg føler mig snydt. Sådan. Så. Ej, hvis du får råd.
Ja, det kunne godt lide mig fucked up. Oh, vinklerne er der. Ja, ja, 9 på en 10, og det er heller ikke dårligt. Åh, oh, det var min tredje plads, tror jeg, der. Hvorfor er det, man gerne vil tage den der op? For det lulles. For det banter! Altså, det var meget godt for mig. Vil jeg sige. Det vil jeg sige. Ja, okay. A. Der tager jeg lige igennem der. Er det godt nu, fordi det der? Sneaky. I hit your bitch from the back, be like, ah, ooh, ay. Okay, men smart. Ej, smart. Det kan jeg ikke se. Okay, Bims, du så godt, man kunne skyde lige igennem, ikke? Hva? Bims, ingen ting, siger han. Nej, jeg tror, det havde givet samme slag. Ja. Ja, det tror jeg også med, altså. Hvad er vi på her? 12. Dernede. What? Wait, what? Oh, der prøver jeg altså lige at trække den lidt her. Det er jeg ikke sikker på, hvor rigtigt det er. Det var ikke særlig smart. Det var det ikke. Okay, what? Ej, nej, ikke skivet her. Skyd mig, bitches. Måske der? Ah, okay. Nå, så skal jeg... Jeg skyder dig ikke. Vi skal skyde lidt hårdere end det der. Ja. Jeg venter til, at du rykker. Nej, kønne. Det gør jeg ikke, wow! Jeg når lige at sige det. Ej, det er så tydeligt. Okay. Det er en dårlig parkering, I har der, drenge. Ja, det vil jeg også sige. Åh. Først trauma, friend. Altså, I skulle ikke løbe i vejen. Eat. En eller anden smadret lige sagt, ikke? Oish. Space dunk. Ja, det var ikke helt lort, faktisk. Jeg har 2 point imellem os, I skulle. Det er lidt spændende. Ja. Lidt for spændende. Du hader at se det. Funk over hullet. Jeg tror, du skal skifte hat, Beluna. Det er det, der gør det. Ja. Nej, jeg var dårlig før, jeg tog handen på. Det er lortehat, der. Ah, okay. Hehe. Wow. Nej! Nej, jeg røg helt over mærket. Kan vi ikke bare tage den der rampe, og så bare flyve hen? Nej! Så får jeg meget fart på. Ej, du hader at se det. Okay, der ryger jeg altså ned igennem taget. Nej! Det er en god... Ja, det er en af de gode gamle flashes, jo. Ej, min angels, de er lidt for off i dag. De er lidt for, ja. Hvem er det, der sælger dem ud? Ej, slår jeg bare ud. Så jeg fader den totalt. Ja, okay. We Gucci! Så svært den ikke. Nemt. Nej, hvor er den nemt. Men du, der kan ikke lige fail. Men ikke med holding one, ikke? Så man egentlig jo, det dårligt. Kan jeg sagtens. Det skulle være mig en ære. Ja? Så, ej, den. Yeah. Så er det ikke lang. Forhåbentlig. Og jeg er den eneste, der fik holding one, ja. Ah, okay. Nej, der skal noget vinkel på. Jeg tager den altså hele vejen. Det gør jeg ikke. Det gør jeg simpelthen ikke. Det gør vi jo. Okay, det skulle jeg ikke, det der. Det. Ja tak, ja tak, ja tak. Jeg er en vinder. Hvorfor står der hole in one? Det var sgu da ikke et hole in one. Vinder. Beduner sådan noget. Hex. Det var da ikke et hole in one. Det var da 2. Så jeg kan ikke bruge lige lidt flere. Nej, det var ikke lige så godt. Jeg ved ikke, du kunne komme herhen, så... Nå, er det rigtigt? Det var mig, der skød. Wow. Ej, det ser fint ud. Du rammer ikke. Så er det i orden. Der henter jeg en. Ja. Der tog jeg ved igen. Det er lidt for tæt. Det er lidt spændende. Jeg føler ikke, at I skal afslutte. Okay, afslut. Kønne. Nå. Okay, Kønne, hvad for en vinkel havde I der? Det ved jeg ikke. Det var den der. Nej! Det var ikke den vinkel. Hvad fanden er en close? Henter en til. Jeg kan godt leve med. Ja, ej, kan du også det? En. Følge tog jeg en. Nej. Der er en bagved. Nu er det spændende. Ej, jeg ved ikke, om jeg skal tage den direkte i, eller jeg skal... Nej, det skal jeg måske. Ja. Så bliver du en 5 mere. Nej, det kan jeg ikke. Det bliver max 3. Bort. Hallo. Man skal bare sige det til sig selv. Så er der A lang.
Og, men hvor lang er lang? Okay, vi skal op. Hvad hedder det spot, den, det kan jeg ikke huske? Det hedder plateau. Oj, jeg bliver nødt til at satse jo. Altså, det kan godt være, at kønne henter mig nu. Ja, de er helt gamet, det her. Godt være, at kønne henter mig. Jeg smider den op på helt lang. Jeg er helt lige nænder. Jeg er på Men gør han også det? Oj, hvad laver du egentlig op? Så du til, Bimse? Ja, det var godt. Det var sæt på. Ej, jeg choker. Det er rigtig irriterende at se på det her. Ja, for I skulle komme op der. Satans. Og vi får lige på lige mange, tror jeg. Eller hvad? Jo. Du har det sådan fint nok med at se det. Så skal jeg hente et point her, eller to point for at vinde. Og det sidste, skal du have været med. Kønne, hvornår fucker du op igen? Og skal der satme spilke. Det gør jeg nok. Hvor skal vi hen? Oh, jeg satte på bombsite, det fucker nogen op igen. Ej! Der kunne jeg ikke lægge. Ej, det er slukkeld. Nej, ikke. Nå ja, når du siger bombe med bomben der. Mm. Dips! Ymse den der. Ej, du laver den der igen, mand. Ja, du planter den. Jeg har fået den plantet. Okay, jeg skal ikke. Nej, den siger ikke. Jeg skal ikke i nærheden. Wow, shit. Der var ikke sound på. Der var nogen, du var fucked. Nej, det er mig. Så hernede igen, selvfølgelig. Der var det smart at være iskud, der ikke skød. Den fik mig dernede fra derop. Jeg ventede. Høj tak. Skyd ham væk. Så skød du bare hen til hullet. Nej, hvad? Ej, du hader at se det. Du har ikke noget imod at se det. Ej. Det var faktisk fint nok, det der. Puh. Ej, og på grund af det, er jeg lige ved at tage sølv. Ej, hvis jeg bare havde ventet den bumpen, jeg havde da i hvert fald hentet en. Jeg var lidt langt ved end dig. Ja. Puh, ja. Det var dejligt, der var en, der kunne tage min sidste plads. Jeg kan godt lide os to.